Her på HI-messen, der har vi vores Smart Factory Assembly-løsning med. Det er vores nye løsning i forhold til montage, hvor at man digitaliserer sine montagevejledninger og kobler det op med det værktøj, man har og de komponenter, man har. Det sikrer, at montøren tager den rigtige komponent, tilspænder med det rigtige moment og på den måde samler produktet korrekt. Man får en masse data ud af det her system, så som produktionschef, der kan man sidde og holde øje med, hvad er det, der foregår i produktionen lige nu, hvor meget producerer vi, og hvad er vores effektivitet. Og på samme tid, så får man også en rapport for hver det produkt, der bliver samlet.